Fasthold i Gaming Ammunition, det er mig, Steffen, og i dag spiller vi FIFA med Powered Mail. I sidste episode fik vi et trænertilbud, og derfor spurgte jeg jer derude, hvad jeg skulle gøre, om jeg skulle acceptere eller afslå. Og der kom nogle kommentarer. Der var 6 kommentarer, der sagde, nej, du skal blive i Powered Mail, og det kan jeg godt se, hvorfor. Fordi nu har jeg spillet med Port Vale så lang tid, og vi har nået det, vi har nået med Port Vale. Så man kan måske sige, at det er lidt spild af tid så at skifte til en anden klub. Men derimod var der 10, der sagde, at jeg skulle skifte til den nye klub. Las Palmas hedder den. Og det kan jeg også godt se, hvorfor. Fordi grunden til, at vi har fået det tilbud, er jo fordi, at vi har kommet så langt, som vi har kommet i vores karriere. Så hvis vi ikke har lavet det her med Port Vale, eller kommet her, hvor vi er, til, så har vi jo egentlig ikke fået det tilbud. Så 6 stemmer mod, og 10 stemmer for. Så det vil jeg sige, at jeg skal skifte til den nye klub, Las Palmas. Men hvis jeg lige prøver at gå til trænerkontoret her, og så ind i mine jobs, så er den her ikke. Og det var måske fordi, jeg trykkede vent, så jeg regner med, at når det er spillet en kamp, så får jeg sådan en påmindelse om, hey, Steffen, eller herr Pick, nu skulle du altså til at svare, og så kan jeg så acceptere på den måde. Det er sådan, jeg regner med, at det er, fordi den er jo ikke herinde i det her jobtilbud, eller jobs, eller hvad fanden det hedder, minijobs. Så jeg regner bare med, at jeg skal spille en kamp, og så må vi jo tage den derfra. Så det tror jeg, vi skal gøre. Hvis vi kigger i kalenderen, så kan vi lige se næste kamp. Ja, okay, der er også noget tid indtil den næste kamp igen. Så efter den her kamp, så regner jeg så med, at vi får den der påmindelse om, at vi skal acceptere. Så vi spiller næste kamp, og sidste kamp, der vandt vi 2-1. Det var en nervepirrende pokalkamp, men vi vandt altså 2-1 på et mål af Benzia. Og der spillede vi i de her trøjer. Vi spiller, jeg ved godt, det er på hjemmebane, men vi spiller altså i de her trøjer nu, fordi jeg elsker simpelthen den her lyserøde farve. Og vi skal spille mod Gillingham. De skal spille i blåt og rødt. Ja. Åh, hvor er det bare godt, mand. Og jeg sagde også i sidste video, ej, vi spiller på Wembley. Ej, det gør vi ikke. Det her, det er vores eget stadion. Det ligner bare lidt Wembley. Måske så er det Wembley, jeg har valgt. Jeg er ikke lige helt sikker. Men anyway, vi går ind i holdet af taktik, og så kigger vi på vores trup, om der er nogen, der skal skiftes ud. Ja, der er lidt. Chilvers. Skal vi lige se her. Chilvers, han... Ja, vi kigger lige på Taylor, om han, han kan spille VB. Ja, det kan han. Eller CB, det var det, jeg mente. Det kunne han også. Så vi tager ham ind. Taylor, vær så god. Du kan være der. Griffith tager vi ud. Han spillede også en pragt kamp i sidste kamp. Så ham tager vi også ud. Og så tager vi Sugar ind. Sugar. Holst ind på... udskiftninger. Det er vel godt nok. Chilvers skifter vi bare lige til en random her. Sådan der. Og Williamson... Nej, Williamson, det var ikke ham, jeg ville have. Det var Andrew. Andrew, vores dejlige Andrew. Han skal ind i stedet for Pope. Fordi Pope, han har ikke særlig meget energi. Så, eller, det har han. Men jeg kunne godt tænke mig at prøve at bruge Andrew. Nu, hvis det er vores sidste kamp, så skal han vel have en chance. Så det er sådan her, vi stiller op. Yes. Og det er vores udskiftninger. Og vi har Holst, som I lige så. Dejlig Holst. Dejlig skater. Spil kamp, og jeg kommenterer som altid. Så spiller vi satan med fodbold her. Og vi er lige gået i gang med første halvleg, og jeg regner med, at vi skal vinde over Gillingham. Det bliver vi nødt til. Nå, men så er det så Gillingham, der har Jørgens spark her. Det var ikke så godt, jeg kom til at sparke den ud. Det var ikke engang med vilje. Men vi redder. Det er godt, det der. Det er rigtig godt. Så løber vi lige ned og score her. Der er vej. Der er vej til det. Men desværre. Målmand. Det var min målmand, men det var ellers Andrew. Han er god til at skyde, har jeg fundet ud af. Så har vi en chance.
Yes! Yeah, Hughes! Dejlig gammel mand, dejlig gammel skaldet mand, som scorer vores første mål. Et dejligt mål, dejlig simpel, klassisk mål. Rigtig flot. Nej, nej, nej! Alt for tæt på. Det må altså ikke ske sådan noget. Det håber jeg ikke sker igen. Så, Hughes, skal han lige have en chance mere? Det skal han. Hughes, dejlig Hughes. Jeg vidste, du er yndig. Hvor er du yndig, Hughes? Nej. Jeg tror, det er en celebration, jeg har købt i EA Store, tror jeg det hedder. Eller EA katalog. Yndig Hughes. 2-0. Ej, man, så får de frispark lige så tæt på. Så tæt på målet. Nej, men heldigvis langt over. Sådan er det at spille i sådan en liga her. Så har vi en friløber til Andrew. Kan han gøre det? Nej, du er ellers tæt på. Men det var desværre lige på målmanden. Vi har heldigvis... vi fik et indkast så tæt på. Noget lort. Jo, indkast igen. Efter det, eller... vi tager det her indkast, og så skyder jeg ind mod mål. Eller lige lopper ind mod mål, eller hvad fanden det hedder. Og så får vi et mål her. Nej, tæt på igen. Jeg ramte bolden. This sandwich doesn't have turkey in it. It doesn't have turkey in it. Nej, vi havde en chance. Jo. Okay, 2-0. Hughes har overrasket. Dejlig, dejlig. Så er vi klar til anden halvøj. Og det kører godt for os. Kører rigtig godt. Så. Yes, jeg vidste. Jeg vidste det. Ej, det var så lidt dårligt, det der. Så. Hughes. Kør. Der. Hey. Hey. Jeg bliver væltet. Okay. Frispark. Må se, jeg plejer at være rimelig dårlig til frispark. Ej, det var ikke godt nok, det der, tror jeg ikke. Jeg er faktisk rimelig tæt på. Alligevel. Vi tager udskiftninger nu. Efter 64 minutter, synes jeg altid, det er en god tid. Mary Williams, vi skal have Holsten. Det bliver vi nødt til efter så lang tid. Så velkommen tilbage, Holst. Morsi igen, i stedet for, hvem var det? Det var Sugar. Sugar, honey. Benzia ud. Desværre, Benzia, du gjorde det ikke godt nok. Og Pope ind. Så han er vores joker. Selvom vi fører 2-0. Så. Andrew tryller. Eller næsten. Jo, det gør han. Nej, det gør han ikke. Jo, det gør han. Andrew tryller. Andrew. Okay, vi har stadig bolden. Jeg kan tilbage til... Det var for langt tilbage. Så, ej, det var ikke godt. Jo, det var godt. Ej, Jørgen Frak. Vi sidder godt på det, men nu har vi indskiftninger og udskiftninger. Så ud med Murray Williams og ind med vores dejlige gamle skater, Holst. Kan du så komme ind og spille fodbold, Holst? Yes, sir. Kan vi så have Jørgen Frak? Vi må se, om vi kan gøre det her. Om vi kan udbygge føringen, det kunne vi ikke lige her i hvert fald. Så er det Andrew, der har bolden. Skal vi have et langt skud? Ej, jeg er da tæt på igen. Så. Nej. Eddermame er tæt på. Det er nogle gode chancer, vi får også i den her kamp. Tiden er gået. Vi vandt. Og vi vandt 2-0. Hughes overraskede positivt. Meget positivt den der. Så vi vandt 2-0. Og nu er det så tid til at se, om vi får påmindelsen, som vi har ventet på i en kamp, så vi kan skifte til den nye klub, Las Palmas. Og selvom, nu ved jeg godt, altså forskellen den var ikke så stor igen på stemmerne, altså 6 der var imod og 10 der var for. Robert Taylor, jeg vil bare lige kigge forbi og sige tak for den mængde spilletid, jeg har fået. Jeg sætter stor pris på det. Look.
Okay, fortsæt. Og vi må se, om vores dejlige påmindelse kommer. Ja, nu er det jo så gået 7 dage, siden vi spillede den sidste kamp. Men vi har stadigvæk ikke fået nogen påmindelse. Så det kan være, at vi skal spille nogle flere kampe, før vi får en påmindelse. Men jeg regner altså med, at vi får en påmindelse, ligesom når man bliver tilbudt et landstrænerjob i FIFA. At der altid kommer en påmindelse, når man trykker vent. I stedet for at acceptere og afslå, bare trykker vent, så kommer der altid en påmindelse. Så jeg regner med, at der kommer en påmindelse. Jeg håber det, fordi nu har Las Palmas jo egentlig vundet afstemningen. Men vi må spille den næste kamp også. Det bliver så i næste video, så tusind tak for, at I så med. Ha' en dejlig dag, og hej hej!